Guys, this is the most scariest part ever. Du behøver ikke at tage renmaskinen. Ja. Det kommer nok til at være vores sidste video. Mig og Milo, vi går simpelthen ned i en kælder her. Hørte du det? Der så den lige gå op igen. Jeg vil gerne op. Holy shit. Milo. Bro. Milo. Han kunne se helt ærligt høre et eller andet. Kom nu. En med os. Hurtigt. Jeg vil ikke dø. Please. Jeg kan høre noget på gangen. Luk døren. Please. Bro. Hvad vil du så sige til det? Bro. Okay. Hvorfor var det så scary? Jeg tror, der er en anden vej, det der. Men hvordan? Der er sådan en, man kan gå ud her, så er der sådan en ting der. Men jeg tror, man skal læse den her. Skal vi tjekke det ud? Okay. Jeg tager simpelthen lommelygten af. Ja, det gør jeg virkelig. Fordi jeg gider sgu da ikke gå dernede i mørke. Er du sindssyg? Attempt 2. Vi vil prøve den anden en gang til kælderen. Ja. Kom så. Okay, men hvis du slukkede, jeg slukkede med lyset nogle gange, så kan du nu det. Så er lige lygten igen. Kigger lige og se om der er nogen. Ja. Det kan se. Nej, der er ikke. Jeg så Brandon. Lukker. Jeg kan bare høre trin. Fucking creepy alligevel. Det går ligesom en slasker ind for mig. Nu skal trække den indad, sådan. Sådan. Okay, den første, det var lidt skræmmende. Ja. Udenfor så er der lys, og et tilfælde på den. Okay. Meget godt. Ja. Musik skal nok lige stykke en lomme. Ja. Lad os begynde. Sådan slår det. Så hvor er indgangen? Klip der fra en video, så ikke sådan Nej. Jo. Nej. Der er ikke nogen. Vi hørte lyden efter kælderen. Suspicious her nu. Ja, Nu er jeg stadigvæk, hvis jeg dør nede i kælderen, så jeg elsker jer alle sammen. Så siger det min familie, far, min mor, min lille søster, min anden lille søster. Jeg elsker hele min familie, fordi det her det er bare skam. vi elsker jer alle sammen. Ja. Hvis vi kommer til at dø, så hils alle dem, som der ikke får set den her video. Ja, altså... Jeg vil helst ikke sige navnene på. Ja, man har ikke brug for en nøgle. Og det er da bare en gang cykel. Der er ikke rigtig meget. Så kommer det endnu der. Nu må vi nødt til. Jeg vil lige prøve noget magisk. Nu er det nu. Nu går vi ned i kælderen. Jeg tror sikkert, jeg også kan gøre det herfra. Ja. Ja. Holy shit. Hvad fanden var dernede? Hvad var det? Hvad fanden var det? Jeg kunne bare høre alle mulige. Jeg har været der mange gange. Og vi har sådan en dør, en trædør. Ja. Ikke? Ja. Men det er sådan en... Det er ligesom nede på skolen med skraldespanden. Ja. Så er der sådan en lås på. Ja. Når man åbner dem, så laver det ikke sådan nogle lyde der. Fordi der er sådan nogle døre. Jeg kan godt huske den første dør. Dernede den første tempel gjorde. Der
der kan man jo åbne. Jeg tror, det er det horror killer. Ja. Det er nok den mest creepyste og scariest. Ja. Men altså, man kan godt åbne og lukke døren, og det bliver sådan en så høj lyd. Men det var ikke den lyd, som der kommer. Jo, altså det kommer fra en dør. Ja. Men nogen åbner og lukker den konstant. Kom, vi skal have noget at høre. Jeg sætter lige lidt lys her. Alle sammen, nu kommer vi. Nu skal jeg skrue op for lyden, fordi det er sikkert rigtig møde.